snart halvvejs til Island. Er det det? Der er snacks og hygge og te. Har du det godt, damer? Ja. Og lidt sløj og lidt sløv af de der piller, ikke? Ja, vi sidder derovre og ser også film, kan jeg se. Ja, du må gerne sove. Drik din til først. Ja. Jeg vil sove om lidt til klokken. Et eller andet meget sent om aftenen. Vi skal bare flyve 3 timer nu, så skal vi skifte fly. Skal vi skifte fly? Ja. Hvorfor? Det her flyver ikke længere. Det er en station. Hvordan tid har vi flyvet? Ja, ingen idé. Agnes og Sebastian sidder dernede. Og så har vi bestilt drinks til dem, ikke også? Så nu håber vi, at de får deres drinks ned i den anden ende af flyveren. Hej og velkommen til. Jeg kan se, at video 2 starter, hvor vi mellemlander på Island. Før at vi flyver videre til Toronto. Så der starter video 2. Velkommen til. Der er du her. Ja, det var i Mallorca, tror jeg. Kom vi ud i sådan en truck. Du skal sætte dig ned her. Man må kun veje 100 kilo her. Og så vi har en lille smule på den, så nu kører de også fra det ene fly til det næste fly, tror jeg. Det er meget hurtig mellemlanding. Okay, så vil du gerne være der. Det er fint. Ja, så ret fedt, ikke? Må jeg høre, hvordan er det på første klasse? Det er pladsfyldt. Er det fedt? Jeg kan være her. Er det fedt her? Jamen kan jeg ikke være på række. Må jeg se jeres knæ? Ja. Jeg ser, hvor meget plads der er med det. Ej, hvor er det vildt, mand. Og man kan også. Ej, klart. Lad os synes en anden gang, så skal vi også køre første klasse til dem, ikke? Jeg vil godt gerne nogle chips. Men Jacob, synes jeg, tænker på, hvordan folk kommer via. Der skal man lave kryds og tværs, og så skal man kigge på etteren, og så står der kredser om solen og har en lysende hale. Nå, det er sådan en en kryds og tværs, der er det. Ja, det er en vild en der. Så må du bare tage en sol. Med en lysende hale. Ja. Som en hjerte. Det ligner det lidt, ja. Så landede du simpelthen i Canada. Og I røg lige i fælden. De røg lige i detentionen. Der var en meget vred dame. Ja, hun var godt nok 100 år til tid på. Det havde hun altså. Hun er lidt sej. Ja, hun ville så gerne pat dig down. Jeg synes, ikke var sås. Politidøren er de altid sej. Ja. Jeg vil gerne have chips. Der er chips, mand. Nå, nu står vi i køen og venter. Og klokken er nærmest midnat i Danmark, så de små de er altså ved at være godt stegte. Det er midnat. Det er midnat. Ja, er vi trætte nu, ikke også? Hvad er klokken her? Her der er den 7 eller sådan noget, ikke? Her er den 17.44. Okay. Ja. Nu er vi på vej ud af Hamilton Lufthavn. Og jeg vil nok sige, jeg tror faktisk nok, det er noget nær den mindste lufthavn, vi har landet i. Hvad er den bus for værken? Ja, den ser sjov ud. Den er naturgasdrevet. Men vejret er fint. Og jeg synes, det er lidt køligt, men det går. Så er der bil. Ja, nej, det kan du ikke. Det var lige skinnebenet bagved. Kørestol, Luna var ved. Du var ved at køre mig ned. Så er vi her igen. En ordentlig stor bil. Ordentlig stor gang nøgler. Hvordan kan det så være 20 minutter væk i bil, det her? Det har jeg ingen idé om. Og så, men nu er vi her. Og jeg tænker bare sådan lidt, det gør jeg aldrig nogensinde mere. Hold kæft, jeg smadrer, mand. Jeg er fuldstændig færdig, men vi skal jo hjem. Vi kan ikke blive der, vi er nødt til at gøre det en gang til. Men nu tror jeg bare, at det handler om lidt medicin og noget mad, tror jeg. Så vi ses. Prøv at se, nu har vi lige kørt fra lufthavnen af. Og se, de har bare trucks everywhere.
Hvad var det? Og motorhomes og... Og søer. Ej, det er altså bare... Og det er en helt anden type af huse. Det er altså virkelig, virkelig fint der. Nej, jeg ser en Halloween-pyntning der. Wow. Ej, se alt det der Halloween, så er det der. Ej, må jeg se den skolebus? Ja. Ja, den er flot. Det er en rigtig skolebus. Det er en rigtig skolebus, der. Jeg troede, det skulle være film. Ja, nej, nej. Jeg troede kun, det fandtes i film, sådan nogle skolebusser. Så siger vi velkommen til Canada. Tak. Godmorgen. Godmorgen. Welcome to Canada. Første morgenmad. Vi har sådan nogle dejlige ostetoast. Te. Ostetoast. Jeg tror faktisk lige præcis, det er den, jeg drak af. Så er det ikke lige præcis. Og så er der sådan lidt frugt og lidt juice og lidt knækbrød og... Dag, det var din, den her. Og du skulle lige ræse hende. Jeg laver lige min sukker nu. Har du gjort det for mig? Jeg har gjort det for dig. Er det ikke fedt? Så det her. Se, der er vores ordensmenneske her. Det er bare... Det er hun bare. Det er hun. Hun er bare en lille ordensdøkke. Hun er jo kendt som ordensmenneske. Nå, men vi venter lige på, at næste hold, de vågner den, sådan, så vi kan få noget morgenmad. Og det kan høre larm. Det er simpelthen vores visanding, som er sådan en aircon-ting. Meget... En til aircon. Ja, meget lydsvag. Men vi vil gerne vise jer værelset, men lige nu er det altså bumpet, så vi venter lidt. Godmorgen, ja. Godmorgen. Har du stået godt? Så ligger jeg med bathroom derinde? Jeg faldt i søvn efter 5 minutter. Okay. Nå, nu skal I lige have grand tour af vores værelse. Der var kun den her seng. Lille seng. Og den er halvanden mands. Og vi er 6 mennesker. Og vi er 6 mennesker. Ej, der er 2 værelser, ikke? Ja. Og så, jeg ved ikke, om de har troet, at damer var værre, de var babyer. Altså, mere babyer, end vi synes, de er. Vi er i hvert fald ikke babyer. I er i hvert fald ikke babyer. Og de bare havde skulle ligge der i midten. Ej, og så... Nej, det kan man dårligt nok. Så måtte de komme med en madras. Så nu sover damer i garderoben. Og Vera, hun ligger faktisk i ske med Bertram, og så er det Agnes, der sover i garderoben inden ved siden af. Men vi har... Jeg ved heller ikke lige helt, hvad det her er for noget. Og så det der masking tape, de har politiet har sat sådan noget do not cross. Jeg ved ikke, om vi skal lægge noget i det herude på bagtrappen. I don't know. Men vi har badeværelse med bruse og badeværelse. De har bruse hjemme siden af, vi har badekar. Så det er okay. Hej så skat. Godmorgen. Nå, det er synd. Øv. Der var så meget aircon i den der flyver i går, og man er til at dø over. Øv. Godmorgen, smukke Agnes. Godmorgen. Så er det sidste mand deroppe, og du har sovet fantastisk. I din babyseng på gulvet. Hvad for mig? Ja, det har godt i hvert fald. Nå, I var det snorket. Og jeg har ikke sovet okay. Det var godt. Dejligt. Og men, det var helt disgusting, det er den der dyne, der synes virkelig med. Ja. Men det er lækker morgenmad, hva'? Det er godt nok lækkert. Ja, nu har jeg lige smagt det, men det sinker. Jeg synes, vi er heldige. Godmorgen, så er det dag 2, og vi er klar til at skøde i byen. Ja. Vær, vi har haft badegæster. Er I også, Vær? Hvor må jeg se dig? Kan du lige sige godmorgen? Godmorgen. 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 Jeg ved ikke, hvordan jeg siger det. Må du godt det der? Nej, det må vel ikke. Jeg tror ikke, jeg må, men... Men det er vores bilnøgler. Der er 2 bilnøgler, en reservebilnøgle, og så er de sat sammen. Sammen vejer, så ja, er det ikke... Det så det dør ikke. Så er det ikke meget reservenøgle, hvis man... Men vi er oppe, vi er i bad, og nu skal vi ud der. Men velkommen til. Og for dem, der ikke ved, så landede vi i Toronto. Første gang, jeg nogensinde har haft en hår. Ja, og Dagmar, hun står her, men så er det sådan noget fint hår. Kom herover. Skal vi se? Hej. Jeg elsker det. Ja. Selv slik hår. Og vi er ved at finde os lidt til rette. I love slik hår. I love slik hands. Men nu er vi ved at være på vej til at skal ud af døren. Og det er simpelthen så hyggeligt, I ser med. Og nu skal vi altså nå at have noget ud af dagene, før de store skal tilbage igen. Altså det er jo lige lidt. Nej, der er 6 dage. Ja, men det er også lige lidt. Det er meget jo. Men velkommen til.
Og hvis nu I har været i Toronto, så er I jo velkommen til at fortælle, hvad I har lavet. Og om der er nogle ting, vi simpelthen ikke skal gå glip af. Og vi kan jo godt løfte sløret en lille smule for, hvad vi skal. Ja. Vi skal ud og zipline i sådan en kurv ind over Niagara Falls. Yep. Vi skal i CN Tower, vi skal på Harbour Rundfart, vi skal på sådan et stort museum med dinosaurer. I dag er det bare sådan en lille shoppedag. Hyggedag, ja. Vi mangler nogle små ting. Og vi skal have sådan nogle flere adapter, sådan så vi kan lade vores ting og sager. Fordi vores stik passer ikke til de kanadiske stik. Ja. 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 Og så vil vi ud og bruge nogle penge, ikke også, Dagmar? Fordi man har fået lommepenge tilbage. Det er vigtigt. Virkelig mange. Ja. Men hvis nu I har nogle fede ting, vi skal se, så sig til. Hej hej, og velkommen til. Vi er gået ind i Food Basic. Og de har alle mulige vegetar ting til mig. Men prøv at se. Jeg ville ønske, at vi vidste, hvordan vi lavede noget af alle de der lækre, lækre ting. Det gad så godt. Det er altså virkelig... Og det er en fest, det herinde. Vi skal have vindruer. Så er der gang i Sammys værksted her. Vi har været ude at shoppe. Vi har været i Dollarama og Walmart. Og hvad var den sidste? Den der lækre grøntsags veganske butik, hvor jeg fik en masse mad. Føles det? Everyday food. Hvad er det? Tartar sauce. Det smager mega godt. Og så, ja, prøv at se der. Og så er der små børn, der sidder dernede og leger. Og ser tv. Prøv at se, der er de der fine, fine æren her alle vejen. De gider heller ikke, at det er været regnvejr, så nu sidder den lige der lidt i lag. Er den ikke bare fin? Se, der kommer den. Ah, hvor er de bare søde, mand. Ja, hvad er det for noget, der ligger der? Hvem er det, der smidt det? Åh, det er helt vildt, så mange æren, der er her. Og jeg så... Ej, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er helt nede ad vejen der. Der løber også et æren rundt. Men nu skal vi hen i det her center, og der er en svømmehal, som vi skal besøge, fordi det er møgvejr. Se, der sidder en lige der. Sammen med duerne. Der. Det er lidt skægt. Det er alle vegne. Så er vi kommet ud af badecenteret. Det er herinde. Jeg løber henover græsset. Og I to, I fik lov at svømme i det store bassin. I to lige aflagde lige en svømmeprøve. Det skulle sgu da meget heldigt, hva'? Fik I lov? Og det var vildt besværligt for mig. Først så må jeg ikke... Først så siger hun, du må ikke have hovedet over vandet. Ej. Du må ikke røre bunden. Der er mange ting, man ikke må, men så fik du lov at svinge i tarzanreb og hoppe for vipper og alting. Det var mega sjovt. Ja. Var det fedeste, ikke også, ved det? Hvad var det? Hvad var det? Det var tarzan. Det var tarzan. Og hvis man er farmor, så var det fedeste, at det er gratis. Ja, det er mega fedt. Ja, I må gerne løbe ind over. Vi ses på den anden side. Det er sjovt, de der æren, ja. Se, nu kommer den ned der. Vi ser, hvor den løber hen. Løber på bilen, tror jeg. Så den går op på bilen lige frem. Den er lige her. Ja. Hej. Hov, nu går du forkert. Ej, hvor er den sej. Den er flot. Ej, det sker ikke. Prøv at stå stille. Så er der en lille crackpot her, så man lige sidde på lokum. Man kan sidde på lokum og spise. Det dufter virkelig godt. Ej, hvor ser det godt ud, mand. Det koger. Det er sådan en mini crackpot. Den er så ordentligt varm nu. Ja. Ej, hvor er den god. Man kan også se, det koger. Og skal vi helt sikkert tage med hjem? Jo. Når det passer jo ikke, så skal vi ikke så. Ej, vi har da sådan en adapter. Jeg tager en. We love it. Og se her, der står storebror. Crackpot storebror med kylling og alt muligt lækkert i her. Ej. Vi vil rigtig gerne have noget ordentligt mad, og her, jeg bliver simpelthen nødt til at sige det, der er bare, altså på hver gadehjørne, der er et pizzeria, og der er en Wendy's, og der er alle de der ting. Og der er bare nærmest ikke noget ordentligt mad lige her. Så nu har vi den her crackpot kørende med lækker mad, så vi får ordentlig mad. Og hvorfor jeg ikke har den anden, eller hvorfor jeg har den lille,
Det er jo fordi, at jeg spiser ikke kød i øjeblikket. Så jeg er på sådan en udelukkelsesdiæt. Uden mælkeprodukter og kød og sådan noget. Helt plantebaseret. Så. De andre får den her lækre en med kylling. Jeg får bare en mance uden kylling. Skatte. Siger du? Jeg siger hej, skatte. Hej, hej. Hej, hej. Jeg kan ikke gøre, hvad du sagde. Sjovt. Nå, nu tror jeg, at det var ikke så længe før, vi skal spise for os. Lækker toilet, crockpot mad. Skal jeg toiletmad? Toiletmad, ja. Hvad siger du mere? Vi ses. Vi er en tegner. Kan jeg se den? Det er noget langt. Ja, det er sikkert flot. Jeg ved ikke, om man kan se den. Måske kan man se den. Kan man se den? Nej, men jeg kan ikke vise den. Sådan der kan man se den. Man kan se den der. Så vi skal snart spise, og så skal vi, i morgen skal vi til Niagara Falls. Niagara Falls. Og så skal vi se det. Det er spændende. Ja, det gør. Svæve over det. Ja, vi skal ud og sidde i sådan en kurv, ikke? Og så blive fragtet ind over det. Og jeg er træt, jeg er træt. Ja. Jeg skulle have mærket, at... Den der skulle hænge, fordi den måtte ikke have siddet i. Ja, men den er lukket nu, fordi at alle de der, mange af de der ting, de lukker her på den her årstid, det efterår. Men vejret har været usædvanligt godt her, ligesom det også har været i Danmark. Ja. Jeg synes godt, man kan mærke tidsforskellen lidt. Ja. Stadig. Ja, vi er sådan lidt hængt, ikke? Ja, vi er faktisk klokken her, der er klokken kun 5:30 om aftenen, men ja. I Danmark er den jo 11:30. Ja. Det må godt lige, det er jeg ikke helt med på endnu. Nej. Bare burde jeg ikke lægge min seng og sove? For længst. For altså. Længst, for længst. Men burde jeg ikke lægge min seng? Vi slutter den her video nu, fordi den er allerede også ved at være lang. Og så ses vi i video 3. Det kan være, der lige kommer lidt crockpot mad, som I lige kan lov at se. Og det er mega lækkert. Det håber jeg. Det håber vi i hvert fald er. Ja. Nå, vi er trætte. Tak for det. Tak for det. Hej.